Det skandinaviske mesterskab i filmkigning er netop overstået. 18 hold i Skandinavien deltog, og vi har fulgt en af dem før, under og efter Hi-Fi-klubbens unikke arrangement. Vi har også et eksklusivt interview med den amerikanske filmmager Mike White, som står bag HBO's fremragende tv-serie Enlightened, som i øjeblikket kører herhjemme på Kanal Plus. Men vi lægger allerførst ud med et kig på ugens nye premierefilm. Den danske thriller IDA ligger meget langt væk fra de vanlige socialrealistiske leverpostejsfilm, der blev sprøjtet ud herhjemme. I stedet er den noget så udansk som en thriller om hukommelsestab. Der er sågar actionscener med i filmen, og her gik vores anmelder Søren Ilved ellers lige og troede, at actionsekvenser var blevet forbudt i danske film. Filmen omhandler en ung kvinde, der vågner ved en fodbred, uden nogen erindring om, hvem hun er eller hvad hun laver der. Med så har hun en taske med 2 millioner euro og en pistol, hvilket naturligvis giver anledning til alle mulige spekulationer. Og selvfølgelig er der folk ude efter hende og pengene. Filmens første gådefulde halvdel fungerer glimrende, men den anden slagsen viser sig at være nærmest et langt kedeligt flashback, som desværre ikke er fornuftigt nok til at springe over de dele, der ikke hænger sammen. De kluntede replikker giver ikke de ellers kompetente skuespillere meget at arbejde med, og filmen gør bestemt heller ikke nogen stor indsats for at få os til at holde dens karakter. Ganske vist får vi alt opklaret i den anden halvdel af IDA, men ligesom hovedpersonen ønsker man alligevel næsten, at man kunne glemme det hele igen. 2 stjerner. I'm gonna throw up. Don't throw up. You're gonna be fine. I actually think I'm gonna throw up. No, you're not gonna throw up. Just, no, open your eyes. Look at me. Alright? What kind of cancer is it? What's the name of the cancer? Some rare kind of cancer. What's it called? Schwannoma. I knew this. Schwannoma? Schwannoma. It's schwannoma? What's schwannoma? That means tumor, basically. Your chances. So. What are your odds? I don't know. I mean, I looked it up and it said 50-50, but that's like the internet, so. It's not that bad. That's better than I thought. You'll be fine, man. You're young. Young people beat cancer all the time. Every celebrity beats cancer. Lance Armstrong, he keeps getting it. Yeah. He's fine. Yeah. Guy from Dexter, he's right. Okay. You're gonna be fine. Yeah. You're gonna be fine. 50-50. If you were a casino game, you'd have the best odds. Yeah. Thanks. Okay, let's get to work. You don't want coffee? I'm awake now. Man kan nærmest ikke undgå at skabe kontroverser, når man laver en film, der mixer humor med et gravalvorligt tema som kræft. Ikke desto mindre er det det, der gøres i 50-50, som slipper ganske fint afsted med sin våbede pærevælling. Ikke mindst takket være Joseph Gordon-Levitt og Seth Rogens herlige præstationer i hovedrollerne. Gordon-Levitt spiller Adam, som lever en normal og sund tilværelse. Han ryger ikke, han dyrker masser af motion, og han kunne ikke engang drømme om at gå over for rødt i trafikken. Alligevel spænder uretfærdigheden ben for ham, da han pludselig får at vide, at den smerte, han har haft i ryggen, faktisk er en underartet kræftknude. Og på et splitsekund bliver Adams liv vendt på hovedet. Selvom det umiddelbart kan virke grotesk at tage en grovkornet og humoristisk vinkel på et så vanskeligt emne, og til med bruge det som punchline, så balancerer filmen fornemt på skillelinjen mellem det sjove og det seriøse, og så er det også værd at bemærke, at 50-50 faktisk tager udgangspunkt i manuskriptforfatteren Will Reisners egen kamp mod kræften. Filmens blanding af hjertesorg og humor er original, men man savner ofte mere originalitet i historien, som mangler overraskelser. Visuelt tager filmen heller ikke just kejler, men hvis man er fan af Rogan, Levitt eller genren, er 50-50 et must. 4 stjerner. 3 dage, 8 timer og 55 minutter. Så lang tid holdt det vindende hold sig vågen i Hi-Fi-klubbens skandinaviske mesterskab i filmkigning. Holdet kom fra Växjö i Sverige,
men for inden da havde 15 andre hold dystet med om titlen. Det er blandt holdet i København, som bestod af de sympatiske sjæle Jonas Jensen, Anne Panda Nygaard og Simon Poulsen. Vi besøgte holdet et par gange undervejs i Hi-Fi-klubbens imponerende butik på Åboulevarden, og samtidig fik vi de tre deltagere til at filme videodagbøger både før, under og efter arrangementet, så resten af os menige filmnørder kunne opleve, hvordan det var at se så sindssygt mange film i træk. Hvordan har I det? Vi har det godt. Altså, vores helbrede er stadig godt til her 9.11. Vi glæder os til en spændende weekend. Nu sidder vi på Knarren, og vi har fået en rigtig flot vinduesplads. Ja, det går til rundt nu. Det kan være et land. Vi starter. Okay. Den er 33. Og de første fem film er lige blevet op. Offentliggjort. Og vi skal til allerførst i længden med X-Men. Etja Højskriften. Og vi glæder os. Nummer 2, det er vores film. Det glæder vi os rigtig meget til, for ingen af os har set den. Nummer 3. Lidt så. Nummer 4. Nogen af jer, der har set den. No clue. Og nummer 5, Aliens, det glæder vi os ikke ret meget til. Vi er ankommet til Djævløen, vi er på Valby station. Nej, Simon havde min aldrig, han kommer til at sove igen. Han kommer aldrig til at sove igen. Det bliver vildt. Vi er lige ankommet til Hi-Fi-klubben. Hallo! Panda, hun har forrøget sin sidste smøg i mange dage, og nu er vi klar til at gå ind i Hi-Fi-klubben, og I skal følge os, når vi gør det. Hej, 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 tændstikker noget til øjnene, som fik... Ja, ja, jeg har vist nogle tændstikker hele tiden. Ja, vi har det hele. Så vi er klar nu. Hvordan fandt I ud af omkring hele arrangementet? Hvornår besluttede I jer for at deltage? Jamen, det var mig, der fandt det. Jeg synes godt om Hi-Fi-klubben, og så havde de postet ind på deres side der. Og så sagde jeg til dem, om vi ikke skulle melde os til. Først så sagde jeg sådan lidt for sjov, sådan, for jeg tænkte, okay, det var bare lang tid, jeg skulle have til åben, sådan 73 timer, men... De var meget klar, og så blev jeg også bare helt klar efter det. Og hvor lang tid har I sådan været, så jeg prøvede at holde jer vågen indtil i dag? Jeg har været oppe på 60 timer. Jeg tror, jeg har taget omkring en 30 og sådan noget. En 30 timer. Ja, jeg holder mig lige omkring en døgn. Det er ikke længere. Men det skal jeg helt klart inden os i dag. Det skal jeg. Ej, det skal jeg ej. Vi har en megafon. Citronsaft. Vi skal have taget noget af det. Gensing med... Hurtigt, og køkkene. Rigtig meget frugt for noget sundt og salat. Det var rigtig godt. Og hvornår var det nu, I stod op ved, så jeg? Klokken 6 har jeg... Ja, jeg stod op 25 minutter over 6. Kvart over 6. Er det ikke lidt risky? Jo, vi er. Jo, men nu er vi jo. Det der var jeg gerne for. Jo, lad os bare køre. Kør! Kør! Så er vi startet! Woohoo! Så vender vi tilbage til Hi-Fi-klubben, og vi er dag bliver ved at køre, og vi har lige i 6 timer og 10 minutter. Vi blev bedt om at lave videodagbog til film. Films.dk. Vi vil godt vise jer rundt i lokalet, fordi vi har fået det fedeste lokale, vi kan få i Danmark. Der er alt servicen kommer. Bananer og frugt. Det har vi sådan selv haft med. Altså, det er noget, vi gemmer, når vi bliver trætte, så lige for at få det sidste boost, når vi er oppe på de 200 timer. Det tager vi dem her. I dækuger, de har vi tænkt os at bruge til rotation, så når tæller vi på 5 minutter, så vi roterer, for at holde os i gang hele tiden. Klokken er nu 5:30, og vi er nået til en eller anden rigtig langtung og lortefilm. Er det Trolljægeren på norsk? Det er simpelthen ikke lavet en film, der er dårligere end den. Så langt trumme. Det kan ikke finde ud af at lave film derovre. Simon har taget en visse uge og laver ingenting. Ja, så er det trådt. Der lugter lidt. Han lugter lidt mere indlukket, end da jeg var her i går i hvert fald. Det er ret sikkert. Men de har vasket os en lille smule i dag.
Jeg kan slet ikke navnet på den. Vi kommer til selv. Hold nu, det var en, vi havde. Hvad jeg tror, de har. Ja. Og hvad så vi så? Jeg tror, tre strenge der. Dem der. Ja, det er en sumolin. Kan du se de tre? Ja. Det var jeg ramt hendes tør. Ej, hvor det. Det er fandme. Men I er altså ikke begyndt at hallucinere helt endnu? Overhovedet ikke. Kun lige sådan noget med, vi føler, at fluesmækkeren er lige bag ved os. Hvad? Nej. I går, det var også hendes, men i går, jeg blev ved at komme ud. Det er lørdag aften, og vi har været i gang i godt og vel. Snart 32 timer, og vi har været vågne i knap 42 timer. Vi er lidt smadret, men vi er friske nok til at holde os vågne, og vi vinder det her. Vi har aldrig været så klar før. Vi føler slet ikke, at vi har i gang. Ja, lad os have en tur så endnu. Ja, det er godt. Nice. Ja, nu er konkurrencen desværre slut for os. Rimelig brat. Klokken den er 14:45. Hvad er det? Søndag nat? Kan du det søndag nat? Kan jeg ikke lige mandag morgen. Rundt i det? Det er mandag. Ja, mandag morgen er det jo. Det er jo sluttet rimelig brat. Men det får I sikkert mere at høre om senere henad. Godnat. Godnat. Vi ses om mange, mange, mange timer. Nu klokken 25:00. Nej, nu er det jo det special interview med Panda, og hvorfor det var, vi røg ud. Det blev desværre diskvalificeret. Jeg fik nogle hallucinationer i løbet af natten. Blev lidt bange, og så nogle ting, der ikke var her, og hørte nogle ting, der ikke blev sagt. Så jeg valgte at forlade rummet til sidst, fordi jeg fik det dårligt, og vi blev så diskvalificeret, fordi jeg ikke løb. Jeg løb ud. I er tilfreds med vores resultat. Vi gjorde det skide godt. Og så vi kommer tilbage næste år, så tager vi den alle sammen. Der er en der, og der er en der, og der. Og så det Panda, hun valgte bare lige at overtegne stolen, så de har ikke var andre, der kunne skrive hilsen. Har Kenneth været en hilsen? Vi er på vej hjem, og... Statoil. Vi skal ud og sige hej til Panda. Kom. Vi sender her med en officiel tak ud til Åboulevarden. Nummer 56 til 58. Til den bedste ejerklub i verden. Ja. Men tak til Johan, og tak fordi at han gider at have vores videodagbøger. Vi glæder os til at se den på fredag på films.dk. Men vi er lidt skuffet over, at han ikke kom i går. Ja. En brav indsats af Team København, må man sige, som endte på en respektabel 8. plads ovenpå 2 dage, 9 timer og 21 minutters uafbrudt filmkigning. Vi siger tak for i år og ser allerede frem til næste års mesterskab. Du kan naturligvis læse endnu mere om arrangementet på HiFi-klubbens hjemmeside, hifiklubben.dk, hvor du også kan se det lækre udstyr, som vinderne fra Vægtsjø kunne vælge fra. Du kan også opstøve vores Films TV-udsendelse nummer 98, hvor vi taler endnu mere om mesterskabet. HBO har gang på gang ramt plet med den ene dundrende tv-seriesucces efter den anden, lige fra Six Feet Under og The Sopranos til Band of Brothers og The Wire. En af deres nyeste serier er den skæve, sjove og indimellem tragikomiske Enlightened, som har Laura Dern i hovedrollen som karrierekvinden Amy, der ovenpå et voldsomt nervesambrud vender tilbage til sin gamle arbejdsplads og forsøger at samle trådene. Dern er superb i Mike Whites blændende tv-serie, som er endnu et guldkorn i HBO's skattekiste. Men dens low-key stemning, sindssygt skæve humor og tålmodig tempo er Enlightened virkelig unik, men der går forbavsende kort tid, før man engagerer sig fuldt og fast i Amys skæbne. Vi fangede White over røret til en kort snak om tv-serien, som kan fange sig hjemme på Kanal Plus. Amy's an insecure person. You know, I just don't know how to write characters that are just, you know, like the sort of ideal version of human. You know, I kind of am trying to capture a more sort of like, you know, like the kinds of people that I live with every day.
HBO is of course known for taking risks that you don't normally get on network television channels. So, but still, was it a tough sell because the show is so different and original, and it's in no way immediately definable? Yeah, I think that I didn't realize how weird it was until the show kind of got out into the public. At the same time, I feel like some of those weirdnesses or the peculiarity of the tone of the show or the character, I think over time will ultimately be what draws people to it, because it is, you know, kind of unlike most shows. Like, I like that sort of tonal blend of something that feels, you know, can be kind of tragic one minute and then funny the next, and then serious and then silly. And I feel like, you know, I'm just grateful to HBO for being willing to go with that flow, in a sense, and to kind of support some of the oddities of the show as much as, you know, because I think it's very easy, you know, it's like now, and especially, you know, on cable, you know, it's not a big deal to go dark. You know, they have serial killers killing serial killers, and, you know, people, you know, with meth labs in their trailer park. You know, it's like, so I think that it's not about the darkness of the show that I think is, like, unusual. I think it's just because it is, you know, one minute very ironic and then sometimes very sincere. And I think that the sort of the sincerity and the sort of earnestness of the show makes it more feel kind of new in a way. And I, that part of it, I feel like I'm excited about. In the very first episode, like the very first scene, Amy has this amazing breakdown. And I remember I've read you talking about your own sort of meltdown after the cancellation of your show, cracking up. Now, how did your own personal experiences inform this show? Well, I had this kind of mini nervous breakdown, and I, you know, it's one of those things where you sort of feel like you've embarrassed yourself in front of a lot of people, and you wonder if you'll ever have a career again. And I just thought it would be a funny sort of beginning for a show where someone has come back from some horrible sort of humiliating experience and is just trying to assert to everybody that she's fine now, everything's great, and she's got a big smile on her face, and it's a little too bright, you know, like, and she just wants to tell everybody, you know, I'm healthy, and, you know, you don't have to be afraid of me. And I just thought, I was like, well, that's a funny way into a show, and how do you sort of build around that? What would be the kind of funniest sort of constellation of characters and situations that would make the most of that person? Change is obviously an extremely important part of the show as well. And do you think people can really change? I mean, Amy is an example that it is a bit difficult to move on, I guess. I think it's possible to change. I mean, I think that sometimes you come in with this idealistic idea that you can just kind of completely, you know, blank slate, like start over. And I think the show kind of shows that that's more difficult to do than, you know, Amy at least thinks it will be. But I think that, you know, I do believe that people sort of become a little bit more self-aware over time and get a little bit of a sort of get some wisdom with life. Now, one of the most bizarre entries on your resume is a cameo as a dead guy in a bathroom in Zombieland. I mean, how the hell did that come about? That was because the director of Zombieland, Ruben Fleischer, used to be my assistant when I was just getting, you know, my first assistant I ever had on a TV show called Dawson's Creek. I hired Ruben straight out of college, and he got his first movie, and I had been kind of trying to help him get a gig for a long time, and so he just wanted me to come down and be on the set and see him shoot his movie, and so he, I think he might have been having a little revenge on me by putting me in a bathroom. Det var alt for denne gang på Films TV. I næste uge er det biografpremiere på science fiction thrilleren In Time med Justin Timberlake, og filmselskabet 20th Century Fox har været så venlige at sende os en række interviews med filmens medvirkende, som vi kan præsentere som de eneste i Danmark. På gensyn. Husk at du let kan finde alle vores Films TV-udsendelser på hjemmesiden under Films TV-fanebladet. De ligger også i high definition på videovideo.dk, hvor du også kan finde flere udsendelser af Railgun TV, vores web-tv-program om spilverden. Du kan også læse flere anmeldelser og artikler på Films, som du kan diskutere i vores omfattende forum.